Velkommen til bedsteforældre børnebørnlejr 2016. Det er da fantastisk. Det er 8. gang, vi nu er samlet her på Tommerup Efterskole til den her fantastiske lejr, som det uden tvivl bliver. Det er i hvert fald ikke, fordi der er mangel på søgning. Det er ikke, fordi der er nogen, der ikke kommer til vores lejre. Vi var faktisk udsolgt allerede før sommerferien. Det er da fantastisk. Næsten. Og der er endda nogle få stykker, der har været på venteliste, som ikke kunne nå at komme med, fordi der ikke var helt plads til det. Men det er rigtig godt, at I er kommet, og at der er fuld hus. Og vi håber på, at vi får en fantastisk weekend og en mandag tirsdag med sammen med hinanden. Og vi skal både have det sjovt, og vi skal også have lidt alvor sammen. Vi skal synge en hel masse. Vi skal lave kreative ting. Og I skal nok få besked på det senere, hvordan det alt sammen foregår.
Peter han har skrevet et par stykker, der står i Det Nye Testamente. Og det her det er fra hans andet brev, og nu skal I høre, hvad der står i det. Jeg har lige en mindre udgave af det. Fra Peter, Jesu Kristi apostel, til de udvalgte mod nord, særligt de mange søde børn i Tommerup Kirke. Ja, hvem er det? Mange søde børn. Ja, ja. Hør her, han skriver videre. Både dem, der bor her til dagligt, og alle de, der er med deres bedstefar og bedstemor på ferie på efterskolen. Det vidste Peter godt, at I skulle derned i den her weekend. Nu skal I høre, skriver han. Jeg er ved at blive gammel. Jeg ser ikke så klart mere. Det der tårn i siloer, I hørte om lige for lidt siden, det ved jeg ikke ret meget om. Men det strammer i mit bryst. Det er ikke godt at vide, hvor længe jeg lever. Og det går rygter om, at kejseren er ude efter de kristne igen. Så man ved aldrig. Men jeg vil så gerne have, at I skal huske alt det, I har hørt om Jesus Kristus. Og derfor vil jeg fortælle jer det dejligste, jeg oplevede sammen med Jesus. Faktisk var det en ganske almindelig mandag. Jesus han sagde pludselig til Jakob, Johannes og mig, at vi skulle følge med ham. Vi skulle følge med ham opad på et bjerg. Det var noget af en tur, for det gik bare opad og opad hele tiden. Men vi havde på fornemmelsen, at han ville vise os noget, så vi holdt ud, også selvom vi blev ret forpustede. Det er som om, man nærmer sig Gud i himlen, når man sådan går op. Mens vi gik, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på mor. Så siger man, giv hinanden højre hånd, og så siger man, indtil videre skal I bare kigge på den lille til jeg, så gør det. Så siger man i faderens, og så tager man om tommeltåen, så siger man i søndens. Så vinker man så lidt, fordi Helligånden, det er sådan noget med en due at gøre. Så siger man i Helligåndens navn, og så giver man hinanden high five. Gud velsigne dig. Prøv at vende jer rundt hinanden 2 og 2. Fra træstuben til nummer 2. Ja, det tror jeg, det er vores, der skal skridtes af, hva'? Ja. For det duer ikke med dem. Nej. Vi prøver at se, hvor meget det er op. 1, 2, 3, 4. Nej, det er det ikke. Er det ikke 4?
Det er tæt på. Hvad hedder det så? Skoven er ved doven, vi går rundt, det gør ondt. Vi er nu tilbage, vi har fået kage. Bim bam bum, bim bam bum. Vi er mange, der er bange, mens vi synger, så det gynger. Vi er nu tilbage, vi har fået kage. Bim bam bum, bim bam bum. Tralalalalalalalala. Og vi sammen på verdensbord. Tralalalalala. For hesten, de tager slang væk hjemmefra. Og det er fordi, de har masser af energi. Med bedste kan man hygge, og det er super fedt. Og når vi så tager hjem af, så er det mega trist. Vi er så glade for vores bedste, vi tager slang væk hjemmefra. Og det er fordi, vi har masser af Ja, igen mødes vi med en dejlig flok børn og voksne mennesker. Og ved I, hvad det går ud på i eftermiddag? Ja, det ved jeg godt, og jeg ved det også. Det er, at vi får det hyggeligt og godt sammen. Vi kan lege, vi kan hygge os, og så prøve forskellige ting. Det vi gerne vil, det er, at det bliver fornøjeligt og sjovt. Stille, vinden
som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Kære venner, sejl ud igen, så skal I nok fange nogle fisk. Ja, hvad siger du? Vi har prøvet hele natten. Er du vant til det her? Har du været med ud at fiske før? Prøv nu bare, sagde de. Prøv nu bare at sejle ud igen og se, hvad der sker. Og så gjorde de det. Og så fik de simpelthen så mange fisk i deres net. De tænkte, hvordan i verden kommer vi væk med alle de her fisk? Der kom nogen, de vinkede nogle andre både hen til sig, så de kunne hjælpe dem, og de fik komme ind til land. Og Peter, han tænkte, hold da op. Det her har jeg aldrig oplevet før. Han må være en speciel mand, ham her. Og så gjorde han faktisk det, han så kastede sig ned på jorden og sagde til Jesus, du skal gå væk fra mig. Jeg tvivlede på, at det var rigtigt, det du sagde. Jeg er faktisk ikke et ordentligt menneske. Du skal gå igen. Du skal ikke tage dig af mig. Tror Jesus, han gik væk fra ham? Nej. Han gjorde lige det stik modsatte. Han sagde til Peter, dig kan jeg bruge. Du skal følge mig. Og så vil du komme til at arbejde med mennesker. Han sagde faktisk, at jeg vil lære dig